Hej, du lytter til podcasten Hjælp, vi skal lave en podcast. Vi vil producere vores helt egen podcast uden nogen som helst erfaring i, hvordan en podcast bliver til. Og hvad er mere oplagt end at lave en podcast om at lave en podcast? Vi har besluttet at udvikle podcasten live, så det du hører er den rå og uredigerede rejse, hvor målet er at lave en god podcast, hvor vi og lytterne bliver klogere på podcast og videoproduktion. Vi håber, du vil følge med på rejsen, som forhåbentlig bliver underholdende og lærerig. Boom. Så kører vi. Så kører vi. Velkommen til. Du lytter til podcasten Hjælp, vi skal lave en podcast. Og vi er i gang med afsnit 3, som handler om lyd. Vi vil prøve, og jeg har sat nogle spørgsmål op, hvor vi så vil snakke om lidt, hvad lyd indebærer, når du laver en podcast. Det er rigtigt. Velkommen til. Det er vel det. Skal vi ikke bare Kaste os ud i det? Kaste os ud i det og begynde at gå igennem nogle points, Jo. Vi har snakket om? Jo. Forhåbentlig vi kan gøre folk lidt klogere på, hvad de skulle måske tænke over, eller udstyr, de skulle bruge, til, når de skal lave et podcast. Fordi vi er begge enige om, at lyd er meget vigtigt til din podcast. Selvom hvis det er uden video eller med, er det nok en af de mest vigtigt dele af podcastet, man kommer ud og laver. Yes, det er rigtigt. Vi prøver noget nyt den her gang. Vi har jo en anden type headset på med mikrofon. Ja, det er rigtigt. Skal vi starte med det? Det kunne vi lige gøre. Ja. Det var lige det, der faldt mig i øjnene i første omgang ved setup'et i dag. Yes, men du har ret. Og vi havde talt om jo, at vi gerne ville teste af begge dele, hvad der fungerede bedst. Mm-hmm. Og hvad er det, hvad kan du ligesom fortælle om det her headset, vi har på nu? Jeg kan sagtens fortælle om det. Måske spørgsmålet, jeg kunne lige vende på dig hurtigt, er, kan du høre forskel mellem det, vi gør nu? Er det nemt at høre forskellen i forhold til de andre gange, hvor vi har brugt andre mikrofoner? Eller tror du, det er noget, der måske kommer til at vise sig, når vi lytter tilbage på det, når vi er færdige? For mig, så tror jeg ikke lige nu, at jeg kan høre forskellen, men jeg kan mærke, at det er mere behageligt, at mikrofonen følger med, når jeg drejer mit hoved. Ja. Så det tænker jeg måske, man kan høre af. Og det er nok, fordi vi har nogle headsets på med et articulated mikrofon, som betyder, at det er rigtigt, når man drejer hovedet, eller hopper op og ned, hvad man har lyst til, så kan man stadig høre, sådan du ved, ret, jeg vil sige ret tydeligt, den måde, vi snakker på. Fordi det, vi opdagede med de andre, var, hvis man justerede lidt positionen, eller kom lidt længere væk, så ville den der niveau sådan ændre sig lidt. Men mindre vi havde en, som styrede vores mixing, eller vores lydboard med levels. Og det har vi ikke. Så, men det er sjovt, du siger, at du kan ikke høre så meget en forskel, fordi jeg synes, der er en markant større upgrade i sådan kvaliteten. Og jeg tror, det er fordi, de her headsets, vi har på, er vores egen Beyerdynamic PT2, eller 297 Mark 2, som er broadcast headsets. Så de er lavet til, som blev brugt, som vi bruger dem nu i hvert fald, de er brugt til, at hvad man gør, hvis man sådan er lidt, man kigger side til side, eller der er mere bevægelse, som måske kunne være en broadcast setting, lad os sige, hvis det var et eller andet, jeg ved ikke, sportsarrangement eller noget, så ville det her være perfekt, fordi man kommer nok til at kigge til et menneske ved siden af dig, hvis du er kommentator, hvad hedder det på dansk? Kommentator? Ja, præcis det samme. Men pointen er bare, det er rigtigt. De kigger på hinanden. Ja. Det er ikke bare sådan det er ikke en interview setup i hvert fald. Nej. Men jeg synes bare, jeg har læst, at mikrofonen på den her headset er en kondensermikrofon, som efter lidt research
betyder, at de er bare lidt mere sensitive. Så det vil sige, at de fanger mange mere, man kunne måske sige nuancer af en stemme. Og for den her setting kunne det måske være meget fedt, at det føles lidt mere, jeg ved det ikke, intim måske. Du ved, lidt afhængig af, hvad podcasten skal handle om, men jeg synes, det er fedt, at man måske hører endnu tydeligere jeres vært. Så der er en mening med, at afsnittet handler om lyd, og vi prøver de her af. Præcis. Mm-hmm. Det er lidt tanken i hvert fald. Så ja, det er derfor, vi har dem på. Vi prøver dem af, se hvad vi synes. Jeg synes, det er en særligt upgrade, og vil anbefale det til folk, hvis de har overvejet at måske prøve det af. Til at starte med en podcast. Jeg ved ikke, vi er sådan lidt, måske begge to ikke helt sikre på, hvordan det vil se på kamera. Det skal vi ikke tænke på lige nu, og jeg ved heller ikke, hvis andre folk måske vil ikke have et stort headset med hørebøffer og den her på, men igen, når det er kun lyd, vi sådan tænker på lige nu, så tror jeg, det er meget vigtigt, at vi har dem her på. Okay. Jeg har et spørgsmål. Nu sidder vi jo med det her setup igen, og optager ligesom i vores lille studie, som du har lavet her, så fint. Men hvad skulle vi gøre, hvis vi ligesom skulle ud, tage noget udstyr med ud og lave nogle optagelser uden for denne her location? Har vi noget til det, eller kan vi have det her setup under armen? Så til svar på dit spørgsmål, skal man sådan tænke på 2 ting. På den andet point, man kan sagtens tage det her med. Det er ikke særlig tungt, det er sådan meget, der er virkelig bare bestemt med vores setup lige nu, er det vitterligt bare Rodecaster Pro, unit, hvis man kalder det, med en strømforsyning. Det vejer ikke særlig meget, det kan måske bare komme ned i en taske, det hele. De her fylder heller ikke særlig meget, man kunne måske få det hele ned i en lidt større taske, og så kunne man tage hvor som helst med det. Så det vil sige, hvis man skulle ud til ens kontor til at lave en interview, eller ens hjemme, hotelværelse, whatever, kunne man sagtens have det her on the go. Okay. Hvis vi snakker om, vi skal faktisk stå udenfor, så er der lige nogle andre ting, man skal tænke på i forhold til the elements. Lige nu er vi på vej ind i efterår her i Danmark, så det vil sige, at det kommer til at blæse meget mere, end det måske gjorde i sommer. Og så skal man have nogle måder at sådan beskytte mikrofonen fra vind. Fordi det er noget, når du får den der... Okay, det er en dårlig... Min point er, at du kan tydeligt høre. Ja. Du kan faktisk høre det fra os, fra mennesker nogle gange. Jeg har lige læst op, det hedder plosives. Jeg ved ikke, hvad det er på dansk, men det er bare, når man... Trækker vejret? Tungt. Trækker man også, når man expel, når du får vejret ud. Ja. Og det kan vi ikke lægge mærke til. Nej. Men når du har en mikrofon så tæt på, det kan den. Ui. Så det er sådan nogle ting, at du ved, kan blive opdaget bestemt på et sted, hvor der er meget vind. Okay. Så man skal bare tænke over, hvis du er måske et sted, der er godt beskyttet. Du skal også tænke på selvfølgelig ambiance, lydambiance. Så det vil sige, ved siden af et vej, hvor der er rigtig mange biler, eller lastbiler, eller et eller andet, der kører, er heller ikke særlig smart. Det kan sagtens lade sig gøres, men det handler om at bare man skal være lidt mere, tænke over de praktiske ting, eller logistiske ting. Hvad giver mening, og hvor man kan gøre det hen. Okay. Man vil også tænke lidt over den slags mikrofon, man bruger. Så igen, noget lidt som en kondensermikrofon, eller en dynamisk mikrofon, som vi ikke snakkede om tidligere, som fanger en lidt større, måske man kunne sige, område af lyd. Men hvis det sker, og du har rigtig meget andet slags lyd, der foregår rundt om en, så vil det også nok fange de lyde. Okay. Så det er virkelig, i virkeligheden handler det om sådan prøve at lidt efter din hvad hedder det nu? Circumstances? Lidt efter dine omgivelser? Ja. Så lidt efter dine omgivelser skal man sådan lidt prøve at arbejde ud fra, hvad man kan gøre. Ja. En nemt fix, jeg vil måske anbefale, er, hvis man optager lyd på ens hjem,
og vi har ikke alt det her udstyr, og man har en mindre recorder, eller noget i den stil. Det, man kan altid gøre, er så, for man går ind i et sted, hvor der er rigtig meget stof. Fordi stof... Så gardiner og gulvtæpper? Eller også på en seng, for eksempel. Altså sådan nogle steder, hvor du har stof, der... Fordi, altså lyd, altså sound waves, for eksempel. Ja. Hvis du var inde i en tom rum, bestemt de der nye... Altså hvis du tænker på, hvis man flytter ind et sted, som har en hårdt gulv, og du siger noget, så er der altid en ekko. Ja. Er det hedder? Ekko? Ja, ja, det er det. Jo. Når du flytter ind nye steder, så er der en ekko, og det er fordi lyd, altså frekvenser eller sound waves, ligesom bouncer rundt hele, værelsen. Der er ikke noget, der kan sådan absorbere dem. Stof er meget god til at gøre det, så du skal bare, eller når jeg siger stof, jeg mener sådan tekstiler i virkeligheden. Ja. Så det er også bare en hurtigt fix, hvis du har et eller andet mindre, måske ikke så avanceret recording-ting, du skal bruge til din podcast, så kan man altid prøve det. Så der er nogle tips og tricks. Hvis du er i din lejlighed, og der er høj musik, du sidder inde i soveværelset, der er høj musik inde i stuen, så kan du i virkeligheden sætte dig under din dyne, helt begravet i den, og så vil der være god lyd. Eller bedre lyd. Du vil stadig kunne høre musik. Jeg vil også anbefale, spørge dem, om de vil slukke. Skru ned, i hvert fald. Okay. Hvis man kan. Dårligt eksempel. Altså, det er altid sådan... Jeg ved ikke, hvis der er sådan nogle rigtigt eller forkert svar, men der er nogle ting, du kan altid sørge for at gøre det bedre. Ja, okay. Så ja, måske har det svaret på dit spørgsmål. Ja. Det burde også siges, at hvis den er optaget dårligt, det vil sige lyd, så er der meget få ting, man kan gøre til at redde det. Så man skal altid også man skal også have tanken, at det lidt i sådan baghovedet, når man går i gang. Lige have testet lidt af. Det er derfor, vi sidder og siger 1, 2, 1, 2. Præcis. Hallo. Og som vi har snakket om et par gange nu, levels, hvis det er for højt eller for lavt. Som jeg nævnte til dig, hvis du optager noget lyd for højt, så kommer der til at ske, det hedder clipping, hvor det lyder lidt distorted og mærkeligt. Ja. Og det er på grund af, det har ikke opfanget det rigtige information på, det tror jeg ikke, vi skal bruge. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan sådan sige det rigtigt. Men jo, for det er jo, altså, du kan justere vores vokaler, så det er, at de er i balance i forhold til... Ja. Er det ikke det? Ja, det er det. Du prøver... Det er det, jeg prøver at sige. og også bare så efter det, man kan ikke gøre det til sådan ikke lyd, som det gjorde i optagelsen. Okay, så der er ingen vej tilbage, når det første er... Jeg tror nogle gange, man kan adde lidt, man kan skrue op på noget gain, hedder det, til at sådan gøre det lidt højere, hvis det er lidt for lavt. Ja. Men den modsatte vej, hvis det er for højt. For eksempel, hvis jeg, nu gør jeg lige lidt voldsomt, jeg måske kommer til at råbe lidt, så du skal lige justere på den her. Men if jeg gjorde sådan noget her, det er måske lidt en dårlig eksempel på. Men min point er bare, at jeg kunne se på den her, at den på de der displays, det der nok kommer til at ske nogle gange, er, at den viser, at den har gået rød eller gult, som betyder næsten, jeg tror, at det er for højt. Så den fortæller også lidt? Ja, man kan også se med på vores display, hvis nu lyder det godt. Hvis den er clipping. Det er jo en meget god hjælp til dem, der er nye, eller ikke er så tekniske, måske jeg sidder med det her. Ja, så det er også noget, man skal tænke over. Den slags støj kan man kontrollere, når man optager, men hvis du er ikke holdt øje på det, mens du er i gang, så bliver det ret svært at ændre i post-process med redigering og sådan noget. Okay. Altså, vi har jo lidt sådan, vi snakker jo lidt om det, men der er jo det her med, hvor meget betyder god lyd egentlig. Og jeg læste et sted, at en potentiel lytter vil slukke inden for 30 til 45 sekunder, hvis lyden er dårlig eller irriterer dem. Okay, jeg var nysgerrig at høre på, hvis det her kom fra et eller andet statistik. Jeg læste på en hjemmeside, at det var ligesom en af de ting, man skulle sådan være meget ops på, at
lyden ikke var dårlig, og I forhold til podcast, eller snakker vi nu lidt mere generelt? i forhold til podcast. Ja, okay. Ja. Ja, det giver mig, fordi jeg tænkte, wow, det er ikke særlig meget tid. Nej, at man skal nå at beslutte sig. Hvis vi tænker på videoproduktion, så tror jeg, det er måske lidt længere, at folk måske kan være tålmodigt. Ja, men der er vel også billede på? Ikke? På podcasts? Nej, så er du ikke en videoproduktion? Ja, eller undskyld, hvis vi snakker om et podcast med kamera på, så det er også lidt en video. Ja, det er sådan lidt, det bliver lidt, hvad hedder det? Jeg tænker, det bliver lidt sådan, der er sådan en meget lille grænse for en videoproduktion, men også podcast. Men min point var bare, når jeg læste journalistik, fik vi at vide, at det er faktisk det, der var næsten mere vigtigt end en billede, eller hvis den så godt ud eller ej, var, at lyden var rigtigt. Okay. Fordi man satte en interview, og jeg tror, den statistik, den tid, som er det, vi har hørt fra mange år siden nu, og selvfølgelig video var ikke så meget incorporated måske, eller så nemt at bruge, som det er nu. Men vi fik at vide sådan inden for den første minut eller 2 minutter, at folk vil sådan give op. Ja. Eller måske var det faktisk tættere til første minut, tror jeg. Men jeg tænker bare, 30-45 sekunder, det er heller ikke særlig meget tid. Der har du kort tid. Hvis du tænker på det. Jamen, det er ikke meget tid. Jeg blev da også overrasket over at høre, hvis det er rigtigt. Men jeg tror, det føles rigtigt, nu når vi siger det. Men jeg har tit selv slukket for du ved, hvis du sætter en lydbog eller en podcast på, og du ikke føler, at stemmen ligesom, det ved jeg ikke. Man kan godt, der er nogle stemmer, som hvor du ikke rigtig kan. Men synes du ikke, det er 2 forskellige ting? Eller hvad? Fordi det der med... Når om stemmen og lyden? Ja, fordi jeg er helt enig med dig, der kunne være nogle stemmer, der er... Jo, det er rigtigt. Eller det ved jeg, der er. Ja. Jeg synes også, der er nogle stemmer, man kan ikke rigtigt holde ud og lytte til. Så det vil være et hvad kan man sige, en faktor i at lave en beslutning om, det her, det er ikke for mig. Ikke. Men når du spørger om... Ja, lyden er selvfølgelig... Hvad er god lyd? Ja. Hvis vi tager den spørgsmål. Jeg tror, det handler om, at det er tydeligt, og det er højt nok, at, eller det er i hvert fald mere balanceret, i at den rammer en konstant niveau af styrke eller volumen, hvor man skal ikke sådan skrue op og ned. Ja. Fordi man kunne også, for eksempel noget, jeg har opdaget med en podcast, jeg lyttede til ret meget, at den virker godt produceret. Men det er noget sjovt med, når jeg har lyttet til det i bilen, for eksempel. Fordi det er 2 mænd, der er vores værterne. Ja. En af dem har en ret lav eller dybt stemme. Og det, jeg synes, der sker rigtig meget, er, hvis du skruer op for volumen for at lidt høre ham, fordi det forsvinder lidt næsten, men så bliver alt rigtig højt. Alt andet? Ja, alt andet bliver rigtig højt. Okay. Og så, fordi du skal skrue op for at høre ham, så speakers, eller hvad hedder det? Ja, højtaler. Bilhøjtaler bliver, det rumler virkelig meget, fordi du har skruet for alt op. No. Og jeg er sikker på, at den er godt lavet, men det er bare sådan noget, jeg har opdaget. Så det handler, selvfølgelig også om lidt det. Irriterende. Det er bare en lille klag, ikke? Jo. Så jeg synes, når vi snakker om, hvad er god lyd, det er sådan nogle ting, er måske noget, man skal overveje. Ja. Det er det, jeg synes er god lyd. Ja. Så det er igen tilbage til det der med ikke at have forstyrrelser i baggrunden også, og noget, der ligesom tager fokus. Stemmerne skal bare være tydelige og klare. Det er rigtigt. Og så, som du har nævnt, det er selvfølgelig meget vigtigt også, verden, den måde, tage i hensyn, eller take into consideration. Hvad vil du sige der? Tage hensyn. Tage stilling? Eller tage hensyn? Hensyn. Ja. Til lytterne. Ja. Eller undskyld, jeg tænker mere den gæst, du har på, men også verden. Fordi det er deres stemme. Altså, alle stemme er anderledes, ikke? Ja. Så man skal i virkelighed prøve at rette så meget til deres stemme, som man kan, selvfølgelig. Ja. Det er måske meget noget, man skal tænke på. Okay. Så stemmerne ligesom er på niveau med hinanden? Ja. Eller hvad? Ja, vil jeg sige. Okay. Det giver jo god mening. Ja. Så der ikke er det der med den ene, der råber, og den anden, hvor du næsten ikke kan høre dem. Ja, præcis. Som er en god eksempel på det. Men jeg tror, der er også
mange flere ting, som altså nogle stemmer. Altså jeg tror, hvis du tænker, en irriterende stemme er bare, hvis den er lidt, altså lidt mere højere måske, eller der kunne være mange forskellige ting. Jeg ved det ikke. Det kan jeg ikke svare på. Men, det vil du ikke gå ind i. Men når vi snakker om god lyd, så vil jeg sige de 3. Ja. Eller de 2 ting i hvert fald er sådan den rigtige niveau i forhold til volumen, at begge stemmer er sådan ens, og så at det er tydeligt. Ja. Vi kan tydeligt høre, hvad de siger. Okay. Hvis du skulle sige, hvad er god lyd, er det primært bare det der med... med stemmerne? Ja. Ja, det er en stor del af det af en stemme, at jeg skal kunne holde ud og høre på den. Men jeg vil også give dig ret i, at det der med, at hvis man kan høre alt muligt, der klikker og knirker og larmer i baggrunden, så vil jeg også blive træt af det. Så det er jo nok bare klar og tydelig tale. Lyd. Ja. Er det noget, du tror, du vil måske lægge tænk på, når du lytter til en podcast, eller er det noget, der vil slet ikke komme i dine tankerne, indtil du opdager noget, og tænker, det her, jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare ikke, den fungerer. Eller vil du tænke, den her stemme, den var ikke højt nok, eller... Ja, jeg tror, jeg vil opdage det rimelig hurtigt, når jeg sætter noget på. Men det er jo, jeg er jo ikke samme tekniske ligesom know-how, så det er jo nok også lidt en smagssag for mig. Men det er nok derfor, jeg spørger. Fordi det vil nok ikke komme fra en teknisk det vil det ikke. Tankning. Det vil være smag. Omkring, ja. Okay. Og det vil nok være måske mest af lytterne til podcasts. At det er sådan nogle sådan lidt mere, hvis man skulle, det handler om smag i forhold til, hvad de synes fungerer. Ja. Så måske vil de overleve med ikke særlig god lyd, for eksempel. Nå ja, hvis de synes, at emnet for eksempel er spændende nok. Ja, selvfølgelig. Ja. Så har vi lidt om video versus lyd, og det snakkede du også lidt om lige før. Ja. Med at selvom der er billede på, så betyder lyd stadig mest, eller hvordan? Ja. Altså, eller sådan, i hvert fald, du snakker om, hvad du lærte på hvad var det? Det var bare en journalistik, bachelor, jeg tog, og en af modulerne hed bare video journalism, som er nok det, der er mere sådan drevet mod du ved, TV, altså live TV, ikke? Jo. Jeg synes igen, den er sådan lidt, ikke svært at svare på, men det handler om, hvad du vil gerne lave, tænker jeg. Ja. Hvis du ved, du vil gerne have et kamera og det hele med, så synes jeg, jeg kommer lidt fra en retning af, jeg synes, det skal se godt ud. Måske ikke. Jeg tror, mange folk tænker, det er bare sjovt at se den måde, værterne og gæsterne altså reagerer på hinanden. Ja. Jeg tror, det er virkelig derfor, fordi der er mange gange, du har set, det virker som om, de har sat op et kamera, og de optager bare i hvor som helst location. Ja. Og det er lidt lige meget. Alt er det vigtigt at bare se reaktionerne på mennesker. Ja. Så hvis du vil gerne gøre det, og du har det fint med, at det er måske ikke en helt spændende location, men du ved, du kommer til at have en sjov gæst på, og du vil gerne se, ikke bare høre, hvordan de snakker, men også se på dem. Det tror jeg, så er det vigtigt. Men jeg synes også, jeg læste en statistik om, at det virker som om i hvert fald, at komedie-podcasts lige nu er de mest populært, når vi snakker om emne. Ja. Jeg tror, det var sådan noget, det var 58% af den slags, de lytter til. Og når jeg tænker på det, det er jo også lidt det samme faktisk. Jeg lytter til mange podcasts, hvor det er drevet af britisk komedie, faktisk, som har sat op deres egen podcast, hvor formatet er stadig en interview med forskellige mennesker, men du ved, de har nogle lidt sjove måder, de laver til. Altså, det er komikerne, der er værterne. Ja, præcis. Okay. Og så har de bare nogle lille måder, de gør deres podcast på, som gør det i mit øjne lidt mere unikt og fedt. Ja, okay. Wow, så har vores podcast ikke en chance. Who knows? Det er også early days. Men
Men bare til at vende tilbage til pointen, det var det, at altså, ingen af dem har video på, tror jeg. Dem jeg lyttede til i hvert fald, de er rent lydpodcast, hvor jeg ved, der er en, der er ret populært nu, med de 3 amerikanske spillere, som har lavet også en turné, hvor jeg tror, Netflix har faktisk filmet det. Nå. Så du ved, og jeg tror, de har også billeder og video på allerede. Men fordi den er blevet så stor, og det er 3 kendt spillere. Jeg skal lige prøve at se, hvis jeg kan huske, hvad den hedder. Men min point er bare, det er selvfølgelig, den hedder Smartless. Og man kan også få det på Apple Podcasts. Men så er det altså værterne er bare Will Arnett, som du måske kender, Jason Bateman, og så en, der hedder Sean Hayes. Og hvis man er inden for film, tv, som jeg er, så vil man nok kende dem lidt, måske. Okay. Men den for eksempel er et YouTube-podcast, hvor man kan se video. Okay. Og jeg synes, der er mange, og så opstartende fra nogle venner, jeg kender, som er begyndt at gå ind i det, at det er sådan, det er drevet faktisk mest af video. Så jeg vil sige, de er måske, men jeg ved stadig ikke, hvis de er mere vigtige end lyd, fordi du skal høre, hvad folk siger. Måske det også så handler om, at hvis du er et kendt ansigt, så er det ikke lige så vigtigt. Eller også er det mere vigtigt? Altså, det er ikke så vigtigt at have... Altså, de der komikere, kendte komikere, som ikke har behov for, det er fordi, man ved, hvordan de agerer og kender dem godt nok til, at lyden er nok. Det er rigtigt. Måske det vil være noget andet i forhold til sådan nogle nybegyndere som os, at lytteren godt kan sidde med og være lidt nysgerrig på, hvem det er, der gemmer sig bag der. Det kunne det godt være. Aner det ikke. Det var bare en teori. Ja. det kunne det godt være. Jeg vil også sige, at det modsatte er, at igen, hvis man er kendt, og måske, eller jeg ved det ikke, hvis man er kendt, men måske ikke inden for et sådan en tråd, der er lidt det samme. Fordi det der med, altså Anders Madsen er også en god point, måske lige nævne. Jeg er ret sikker på, at hans podcast er heller ikke med video på, eller nogle billeder. Men, det tror jeg heller ikke. Men den er sådan en lidt anderledes struktur i virkeligheden. Der er ikke så mange... Det er ikke, fordi han interviewer folk særlig meget, vel? Eller gør han det? Det kan jeg ikke lige huske. Nej, ikke, han interviewer ikke rigtig så meget. Man er med på nogle telefonsamtaler i ny og næ og sådan noget, men det er ikke interviews. Det er mere bare at følge hans hverdag, ikke? Ja, præcis. Ja. Så der synes jeg, det giver meget god mening, at der er ikke video. Og så vil man selvfølgelig sige, så er lyd mest vigtigt. Men jeg tror stadig, med at have video på, det føles mange gange som det er lidt en eftertanke, at vi skal bare have det, lidt som de gør også nu på radio. Ja. De optager også, altså du kan se værterne. Ja. Men igen, det der er helt vigtigt, er lydkvaliteten, som man kan tydeligt høre. Jamen, lige med podcast, der er det vigtigste er jo, at lyden er i orden. Mm-hmm. Men man kan sige, at der, hvor billede og video kommer ind, det er måske også mere i hele processen med at få det reklameret med det. Mm. Få det markedsført på en måde. Ikke? Der kan det godt være svært kun på lyd. Mm. Med mindre, som du har nævnt tidligere, at det er nogle kendte mennesker, der gør det. Ja. Fordi så er det bare en nem måde for dem til på en anden platform reklamere det og sige, jeg har en podcast. Det er rigtigt. Ja. Så klart lyden først. Mm. Men jeg er også nysgerrig. Mm. Også hvis jeg hører, altså det er nok også, hvis jeg hørte en podcast uden at have set menneskerne bag på den ene eller den anden måde, så vil jeg undersøge, hvordan de så ud. Ja. Tænker jeg. Så vil det så være, og så grund til, at video er vigtigt, er bare fordi, du er interessant at se, hvem det er. Ja. Hvad er det her for en type menneske? Men vil du så sige, det er lidt lige meget, hvordan kameraerne og lys, eller belysning er sat op, at det er virkelig bare for at se en anden ting? Fordi, er det noget, man tænker over? Eller tænker man lidt, okay, de kunne i hvert fald så lidt pæne ud, eller de kunne have valgt en federe sted, eller
Er det måske ikke noget, der kommer ind i tankegangen, når man... Jo. Altså som du også siger, det der med, at så nogle gange, så ser man en optagelse, og så er det fra køkkenet. Ja. Altså, jeg kan da klart se et forskel, hvis det er i et eller andet fedt studie med en fed baggrund, eller der er nogle nice omgivelser. Så kan jeg godt se, det er et mere nice produkt, end hvis man bare lige filmer ude i køkkenet. Og ja. Skriv i kommentarfeltet, hvad I synes er god og dårlig lyd. Du har lyttet til Hjælp, vi skal lave en podcast. Du er altid velkommen til at sende os spørgsmål eller gode råd på hello@simplerent.dk. Du kan også skrive dig op til vores nyhedsbrev på vores hjemmeside www.simplerent.dk. Her kan du holde dig opdateret på vores kommende afsnit og andre spændende nyheder.